Mens de nye lokale tv-stationer i København tilsyneladende har problemer med at få begyndt på udsendelserne, er der fuld gang i dem i provinsen flere steder, og det har der været i månedsvis. Her er det ATV i Aarhus for eksempel, med enmandsbetjent studie, hvor studieverden er alt muligt manden. Skal du ikke have sit arbejde? Ja, jo, ja. Du er på, der er ingenting på i skærmen. Jo, jeg vender mig lige om. Kan du ikke vende om? Jamen, det er det forkerte kamera. Hvor er mit kamera? Det er det. Ja. Jeg kommer lige hen til dig. Ja. Der er ingen, der kan høre, der er ingen lyd på, jo. Nå, nej. Sådan. Der er ingen lyd på. Det hele foregår ganske uformelt og totalt uorganiseret i det aarhusianske lokal-tv. Det startede op i august i år og sender dagligt i mindst 5 timer til 120.000 seere i Aarhus-området. Stationen åbner sine døre for publikum, som frit kan vandre ind og ud af studiet, så længe der er plads i hvert fald. Og så laver vi et rigtig fint billede af dig. Sådan, ja. Sådan. Jeg skal lige gøre plads til mig. I weekenden var der lange køer, og 150 blev lukket ind i en times tid ad gangen. Jeg ser også det. En af de gæster, som dog fik speciel invitation, var borgmester Thorkild Simonsen i Aarhus. Han blev interviewet om fremtiden for lokal-tv. Så er det jo nogen, der gør noget, som myndighederne ikke beder dem om at gøre, men de synes, det er sjovt at gøre. Og så når jeg opfatter jeres indsats her, I synes, det er sjovt, og får det startet op. Og derfor vil jeg håbe på, at der kan laves en økonomisk baggrund for jer. Der er allerede udarbejdet et forslag til byrådsbeslutning om kommunal økonomisk støtte til det lokale tv-forsøg i Aarhus, hvis der ellers skal opnås enighed om at skabe en endnu større bredde i udsendelserne. Ved den lejlighed blev der i øvrigt sat rekord med 57 timers tv-udsendelser fra enmandsbetjent studie uden pauser. Det berettiger indtil videre, ifølge vores kilder, til en plads i Guinness, og det synes jeg er velhåndt.